Sådan der. Fremstilling af bioetanol. Allerførst afmåler vi lige 50 ml metanol. Eller vi afmåler cirka 44 faktisk. Det var lidt rigeligt det der, så vi hælder lige lidt tilbage. Det må man ikke. Så vi har, bare for at være præcis, ...42 ml metanol, hælder vi op i en konisk kolbe med slib. Der tilsætter en magnet og 1,8 gram kaliumhydroxid. Nu glemte jeg at måle pH-værdien. Skal jeg ikke også have måle? Og så måler vi lige pH-værdien af vores metanolopløsning her. Og pH-værdien af vores metanol er cirka 6. Så kører vi igen. Vores metanol og vores kaliumdioxid er blevet opløst i vores metanol. Og vi måler lige pH-værdien af det. Sætter lige en spatel ned og snupper en dråbe. Og kan konstatere, at hvis vi kan få en dråbe op, vi har en pH-værdi omkring 12, tror jeg. Ja, omkring 12 for pH-værdien. Vi har samtidig målt pH-værdien for denne her vegetabilske, de her 200 ml vegetabilske olie, vi tilsætter lige om lidt. Og der er pH-værdien også 5 cirka. Tilsætter vi lige vores vegetabilske olie til vores kaliumhydroxid og metanol blanding. Og det her, det er en blanding af noget solsikkeolie og en lille smule rapsolie. Men egentlig kunne det jo så være en hvilken som helst planteolie, man tog. Man kan faktisk også tage dyrefedt. Det får lige lov til at stå et øjeblik, fordi så kan vi faktisk se, at vores metanol ligger sig øverst, og vores olie ligger sig nederst. Så metanol har faktisk en lavere densitet, en lavere massefylde end vores olie, og derfor ligger den så øverst. Og så prøver vi det at tænde for magnetomrøreren og se hvad der sker. Jeg flytter lige hånden, så man kan se hvad der sker. Og det man så kan se, der sker når vi tænder for magnetomrøreren, det er at vores kaliumhydroxid metanol bliver blandet med olien. Man kan måske endda se det lidt bedre, hvis jeg lige slukker for den der igen. Så ved ligesom at lige skabe den her omrøring, så får vi faktisk blandet det hele til sådan en homogen masse. Vi tænder for den og lader det her stå i en halv time. Så vi måler lige pH-værdien af denne her procesblanding. Og der kan vi se, der har vi stadigvæk en meget basisk blanding. Der ligger med en pH-værdi, vi vil skyde til omkring 11, tror jeg.
Og det volumen er, når vi anslår det, cirka 220. Så vi tog altså 200 ml olie, 44 ml kaliumhydroxid, og endnu med noget, der har jo samlet volumen på 220 ml. Og det kan rent faktisk godt lade sig gøre. Simpelthen fordi, at når molekylerne så blandes, så trækker de sig mere sammen. Det bliver simpelthen mere orden i det kaos, der er i molekylerne, når de bliver blandet, når de er kan man sige, individuelt. Så er vi klar til at fortsætte vores biodiesel. Den har nu stået og rørt i en god halv time. Og som man kan se, så har den fået en ret interessant farve. Vi tog altså den farveløse metanol og vores klare gule olie. Nu den står og rører i en halv time, og nu har de fået sådan en orange farve. Så vi må lige på pH-værdien. Der er ikke sådan en skabelon fra, at det hedder redegørelse af analyse. Det er og vi kan nu konstatere, at pH-værdien i vores opløsning er 10. Cirka. Og det samlede volumen af vores reaktionsprodukter er cirka 220. Vi tager et cirka, fordi vi er nødt til at anslå det her på den her. Jeg hælder det over i en skilletrakt, fordi at jeg har muligheden for det. Og en skilletrakt er simpelthen genialt, fordi på den måde så kan vi skille det her ad. Og jeg bruger lige en lille glastrakt til at hælde min, kan man sige, reaktionsblanding over i skilletrakten. Jeg har lige sat min evaluering, så jeg kommer tilbage. Jeg har kun den her. Sådan der. Så skal det bare stå stille og roligt 4 timer. Sådan der. Så har vores prøve jo stået i noget tid. Og som man tydeligt kan se, har vi fået det skilt. Så vi hæver lige den her, så kan vi lige prøve at tage vores glycerol af, som ligger for neden. Og så kan vi også måle, hvor meget glycerol vi har faktisk har. Så vi tager lige proppen af toppen. Åbner de så forsigtigt. Ved at dreje den her op. Og så lader vi simpelthen bare glyceroldelen strømme ned. Og så har vi målt på, hvor meget glycerol vi har fået den. Cirka. Det var metanol og olie. Men nu er det så glycerol eller hvad? Fordi vi skal også have noget glycerolstråle. Ja. Det her, det nederste her, det er glycerol. Det her er glycerol. Var det ikke metanol før? Jo. Hvorfor bliver det så til glycerol? Det skal nok forklare lige om lidt. Sådan der. Vi har cirka 28 tror jeg, milliliter glycerol. Det der simpelthen er sket, det er at det glycerol, der før var bundet til de fedtsyrene op i vores olie, er så blevet erstattet af metanol. Så nu hvor det metanol vi havde er nu bundet til vores fedtsyre, og så glyceroldelen skilt fra. Og nu kan jeg bare se, at der ligger en lille smule mere glycerol her, så det kan ikke gøre det. Metanol, olie, Ja, det må helt sammen. metanol, det går sammen, og så udskiller det glycerol. Så vi har altså cirka 30 ml glycerol her. Og vi lader det lige stå, fordi jo mere af det her glycerol vi får skilt fra, jo bedre er det selvfølgelig. Og hvad så efter? Når vi har skilt så meget glycerol fra, som vi kan, så vasker vi vores biodiesel. Simpelthen for at få det renset
Og der har vi jo den her saltvandsopløsning, der har en pH-værdi på cirka 6 nu, inden vi vasker den. Men glycerolen, den skal faktisk heller ikke bruge til noget, så... Det er sådan set bare et affaldsprodukt, vi har fra den her biodieselfremstilling. Og det man faktisk kan se, det er, at det bliver ved med at finde en lille smule glycerol ud hernede. Men det kan næsten ikke undgås. Det er jo det der med, jamen jo længere tid den står, jo mere vil der skilles fra. Ja. Altså det er sådan 1-2 dråber ad gangen. Så. Men vi har sikkert, og vi skal have målt pH-værdien af det her glycerol. Så det gør vi lige med det samme. Så vi har denne her, og så skal vi have hentet min pipette. Det er jo selvfølgelig spændende at finde ud af, hvad er egentlig pH-værdien af det her glycerol. Og jeg stikker lige glasspaten ned i her, hvis jeg kan. Og det er jo så ret tydeligt, at der har vi sådan en pH-værdi, der ligger på en 8-9 stykker. 9-10 stykker. Meget basisk, præcis. Det lader jeg her, ikke? Så vi har altså en pH-værdi, der ligger der omkring 10 igen. 10. For vores glycerol. Og det passer jo fint med, at vores kaliumhydroxid ikke skulle forbruges for reaktionen, men bare for reaktionen til at ske. Ja. Vi stiller lige det der glycerol derind. Det er sådan set bare et affaldsprodukt. Vi vil jo gerne have, så vi hælder lige noget ved saltvand heroppe i vores biodiesel. Hvorfor bruger vi saltvand og ikke postevand? Det er fordi, at saltvand har mindre tilbøjelighed til at blive opløst i biodieselen. Det er sådan, at biodieselen, vi antager jo, at det er rent olie. Altså ren biodiesel, men det er det ikke. Der vil også være nogle frie, fede syrer heri. Og de her frie, fede syrer, de vil simpelthen være i stand til at blande vand og olie. Og det er vi ikke interesseret i. Så derfor bruger vi saltvand, fordi saltvandet vil have sværere ved at være opløst. Så vi gør lige det her. Åbner lige her for at undgå, at der kommer undertryk. Og så kan vi lige slynge den her for lige at få sådan en opblanding her af vores. Og det kan man jo så også se, at det bliver faktisk ret grumset nu. Sådan der. Så lukker vi. Og hælder lige den her op. Sådan der. Og så kan vi så godt lige lukke den her igen. Så. Wow. Den kunne lige pludselig dreje rundt. Det var ikke lige meningen. Sådan der. Jeg snupper lige. Så tapper vi lige vores saltvand af ned i bæreglasset. Tager lige proppen af heroppe i toppen først. Og vi skruer lige den her en lille smule nedad. Altså, så der er jo tydeligvis sket et eller andet her, når vi har tilsat saltvandet, ikke? Fordi før var den rimelig klar, nu er den så ret uklar, ikke? Og det er simpelthen også en af de processer, man skulle gøre, når man fremstiller biodiesel. Det er blandt andet, at man skal vaske det. Det er også, at man skal filtrere det og sådan noget. Det er derfor, at fremstillingen af biodiesel tager lidt mere end tid, vi bruger på det her. Det var vist det, siger jeg. Nu kan man så se også, at det bliver ved med at, ligesom at lægge sig lidt vand hernede. Så det tager simpelthen også lidt tid, før det skiller ordentligt. Men lad os lige prøve at stikke et stykke pH-papir ned og så se, hvad der er sket med pH-værdien af vores saltvand. Fordi den burde vel ikke være ændret. Men alligevel. Men det burde eller alligevel. Ja, hvis den skiller noget ud. Så kan vi faktisk se, at vi ender med noget, der har en pH-værdi omkring 8 eller 9. Ja. Så det er altså med de der, og jeg tog godt 100 ml af det her vand og vasket med. Det giver alligevel
Så det betyder faktisk, at det her, det er ikke noget, vi vil kunne. Hvis det var. Det her kan vi faktisk ikke bare hælde direkte til rensningsanlæg. Det er man faktisk nødt til selv at rense først. Så der er altså også nogle affaldsstoffer i det her vaskevand. Prøv lige at tappe lidt. Vasker man det mere end en gang? Det må gøre, hvis man skal lave biodiesel, ja. Ja. Det er virkelig ikke sådan, at de står og gør, når de laver det. Nej. De gør det jo i stor skala. De spuler vandet igennem systemet. Lader det skille, og så... Men det er på den her måde, det fungerer, når det bliver lavet. Ja. Det er sådan her, man gør. Det er faktisk den metode, vi bruger, er den samme metode, som de bruger. De gør det bare ikke med 200 ml. De gør det måske med 10.000 ml i stedet for. Det man selvfølgelig arbejder i, det er at finde nogle enzymer, der kan få den her proces til at ske mellem metanol og de fedtsyrer. Fordi har du enzymer i, jamen så vil det glycerol, du får ud af den her, det vil du rent faktisk kunne bruge direkte, fordi det vil være rent. Du vil ikke få nogle af alle de her uhensigtsmæssige sidereaktioner, som vi også får som en af årsagen til, at du får det her med uklar opløsning. Så kan man få nogle enzymer, og så katalysere de den reaktion, man gerne vil have, og kun den. Og vi har måske 8, 10, 15 reaktioner, der forløber sideløbende. Enzymer kan også simpelthen måske give et højere udbytte af det. Og når vi så har tømt vandet fra der, og så giver de selvfølgelig mindre affald. Så har vi egentlig biodiesel. Ja, det må vi nu have. Altså det her op, det er biodiesel. Ja. Skal vi sætte ild til det? Nej. Nå. Det var ikke tanken. Vi skal have volumen og behov af det. Nå. Jeg troede, vi skulle teste, om der rent faktisk var biodiesel. Så nu glemte jeg selvfølgelig måle pH-værdien, inden at vi vaskede det. Det havde været smart. Gjorde vi ikke det? Nå nej, vi målte kun fra... Men jeg kunne da lige prøve at stikke ned og så snuppe. Nu havde jeg jo lige lidt. Men der står heller ikke her, når det får inde. Nej. Vi prøver lige at måle pH-værdien her. Nu har vi godt nok vasket den og ved så, at der er en del af vores. Men som I kan se, så har vi faktisk stadigvæk en pH-værdi, der ligger omkring de 8. Ja. Så faktisk så skal det her vaskes igen, hvis det skal være helt rigtigt. Så her der skal jeg bare skrive 8-9 stykker, eller hvad? Vi har faktisk en pH-værdi omkring 8. Hvilket egentlig betyder, at skal det her... Egentlig så burde jeg vaske det her igen, fordi vi skal jo helst ned og have noget, der er neutralt pH-værdi. Okay. Så hvis vi vasker det en gang til, så vil vi ryge ned på 7 cirka. Det var der, vi ville forvente at vende. Se, du kan jo godt forstå det, det vil sige. Og det er jo også derfor, at de skriver, som det står i jeres øvelsesvejledning, når du laver biodiesel, industriel skala, har du rigtig meget spildevand. Altså vi bruger lige så meget vand, som vi fremstiller biodiesel. Okay. Så hvis vi skulle lave 10.000 liter biodiesel, så ville vi skulle bruge 10.000 liter vand. Eller mere. Det er jo meget. Ja. Og 10.000 liter diesel er ikke engang meget diesel. Men der må jo stadigvæk være cirka 200 milliliter. Eller hvad? 200 liter. Nej, vi kan lade større skala. Men altså, er det her tilbage? Vi skal have volumen og sådan. Nå, er volumen af det? Jamen det tager vi lige, når vi har fået det her til at skille ordentligt. Og ligesom fået det skilt ordentligt fra. Så måler vi de volumen af det. Men der er ikke nogen grund til, at vi vil med at optage det her. Okay. Godt. Vi har nu fået tappet vores vand fra. Og har nu altså forholdsvis rent. Nu skal vi lige have den der fri. Der. Forholdsvis rent biodiesel heroppe. Der er sådan noget voks og noget i, som vi vil filtrere fra lige om lidt. Men vi måler lige, hvor stort det volumen vi har ved at tage 200 ml måleglas. Her. Som vi placerer ned under vores skilletrakt. Og åbner for hanen. Sådan der. Og så er vi simpelthen bare rende. Og det man også kan se her, det er jo altså, at vores biodiesel er noget tyndere end vores olie. Ja. Olie er sådan en meget tyk flydende væske, og det her det er sådan en meget tynd flydende væske. Jamen, altså, det er jo nærmest vand. Ja, det har nemlig en konsistens, nogenlunde ligesom vand. Og det betyder også, at hvis du hælder almindeligt planteolie på din bil,
Så fordi det er så tyktflydende, så stopper den alle de der dyser og alt det der. Men hvis man så ser benzin for eksempel, det er jo lidt tykkere end det der biodiesel. Nej, benzin er tyndere. Er benzin tyndere? Benzin har stort set samme... Nå, ja sgu da. Det er olie, jeg tænker på. Er ikke mere tyktflydende. Nej, jeg tænker på olie. Ja. Altså som i sort olie. Ja, råolie, den kan være ret tyktflydende. Ja. Afhængig af, hvor den kommer fra i verden. Det er det, jeg tænker. Men der er faktisk noget af råolie, det er nærmest helt fast, når man graver det op af jorden. Og det er også derfor, at man skal have det adskilt i de der fraktioner alt efter hvor. Men det er fordi, jo flere karbonationer du får i kæden, jo højere bliver kogepunktet. Ja. Og smeltepunktet. Og det er jo så klart, når du har sådan et triglycerid, hvor du har 3 rigtig lange carbonkæder, så kan de virkelig pakke tæt og få en meget høj smelte- og kogepunkt, men også en meget høj, meget tyktflydende. Men det her, når vi så kun har en enkelt carbonkæde, så bliver den ikke nær så tyktflydende. Det bliver så meget mere. Og det betyder faktisk også, at vi har fået omkring 204 milliliter biodiesel ud af det her forsøg. 4? Altså det er kun et fald på 16 milliliter. Nej, for du sammenligner med den totale reaktionsblanding. Vi tog 200 ml olie. Ja. Og lige så blevet til 204 ml biodiesel. Ja, okay, det er rigtigt. Men den totale reaktion, så havde man jo et fald på 16. Men hvis man tager vegetabilsk olie, så er der blevet 4 ml mere. 4 ml mere plus 4. Bare. Ja. Og det sjove er altså faktisk, hvis vi kigger på glycerolen, så havde vi her omkring 30, ikke? Jo, 28. Ja. Cirka. Så egentlig så har vi 234 ml efter. Vi havde 244 ml vi blander, eller 242 ml vi blander. Og vores reaktionsblanding var 220. Så vi har sådan nogle ændringer undervejs af det samlede volumen, og det har vi simpelthen fordi, at den måde molekylerne de blander sig på, bliver påvirket af det her forsøg. Jeg prøver lige at filtrere den her over i en konisk kolbe.